Jeg vil strikke en fodformet tå. Og som I kan se her, så er det den her, der passer til en venstre fod. Hvor man altså starter med at tage ind i venstre side, og gør det en del omgange, og så går man så over til at tage ind i begge sider. Og så lukker man af for oven til sidst. Her strikker jeg med 60 masker, det der svarer til en størrelse 39-40. Når jeg skal strikke den fodformede tå, så skal jeg starte med at få mine masker til at starte omgangen i sidesømmen på højre side. Så derfor strikker jeg lige hen over den første fjerdedel af maskerne. Nu er jeg så klar til at skal strikke min fodformede tå. Og den starter jo netop, nu vil jeg starte med at strikke en venstre vendt. Altså den, der svarer til venstre fod. Så den skal jeg starte med at tage ind herover i venstre side. Men derfor siger jeg, at min omgang starter her i højre sidesøm. Så det er herfra, jeg starter. Og med de her 60 masker, så starter jeg så med at strikke 27 ret. Det vil sige, at jeg strikker helt herover og skal lave min indtagning. 26, 27 masker. Og så strikker jeg 2 drejet ret sammen. Tager dem af, sætter dem drejet op på pinden og strikker ind i bagerste linke. Og så strikker jeg 2 ret. Så den anden ret strikker jeg om her på bagsiden, 1 ret, og så strikker jeg 2 ret sammen. Og så strikker jeg igen 27 ret, og så kommer jeg hen til omgangens start. Så det var min første indtagning her i venstre side, fordi det er min venstre sok, jeg strikker. Efter den første indtagning her, så strikker jeg 2 omgange, hvor jeg ikke laver nogen indtagninger. Det vil sige, at jeg strikker ret på alle masker 2 omgange. Nu har jeg så strikket 2 omgange rundt ovenpå den første indtagning herover. Jeg kan godt se, at jeg har 2 strikkede masker oven på min første indtagning. Og nu laver jeg en indtagning igen, kun herover i venstre side, fordi det er en venstre sok. Så jeg strikker her, strikker jeg så 26 ret. Og nu skal jeg så strikke 2 drejet ret sammen igen. Jeg tager maskerne af, over på højre pind. Så drejer jeg dem, når jeg sætter dem tilbage på venstre pind. Og når jeg nu har drejet dem, så er jeg klar til at kunne strikke dem drejet ret. Og når jeg gør det, så går jeg ind bag i begge masker og strikker dem sammen på den måde. Så bliver de rigtig flot drejet. Og så strikker jeg 1 ret, så er jeg hen ved sidesømmen. Og så strikker jeg 1 her, og så nu strikker jeg så 2 ret sammen. Og så strikker jeg tilbage til højre sidesøm. Nu har jeg så lavet indtagning 2 gange. Og fordi det her i starten igen, så strikker jeg så 2 omgange på alle masker, hvor jeg ikke laver indtagning. Nu har jeg så lavet 9 indtagninger i alt. 2 gange har jeg lavet det med 2 omgange imellem, og så har jeg lavet det 7 gange på hver omgang. Så I kan godt se, at nu begynder den at gå ind i venstre side. Nu skal jeg begynde at tage ind også i højre side, så nu tager jeg ind 4 steder. Så det jeg så gør nu, det er, at jeg strikker indtagning på samme måde i højre side. Og her starter jeg med at strikke 1 ret og 2 ret sammen. Og så strikker jeg igen over til der, hvor indtagningen var i venstre side. Og så strikker jeg igen 2 drejet ret sammen her. Og strikker den 1 ret. Og så er jeg over på den anden side. Strikker 1 ret. 2 ret sammen. Og så strikker jeg så hen til de sidste 3, før omgangen slut. Og her strikker jeg 2 drejet ret sammen
Jeg løfter dem af, sætter dem drejet tilbage, strikker bagind og en ret. Så nu har jeg så lavet 4 indtagninger rundt på omgangen, og det bliver jeg så ved med, indtil jeg har 18 masker tilbage. Nu har jeg så lavet indtagning i begge sider, altså 4 gange på en omgang, og det har jeg så gjort 6 gange i alt. Og nu er jeg sluttet med, at jeg har 18 masker på omgangen. Jeg startede med 60, nu har jeg nede på 18. Og nu vil jeg så lukke den af, og jeg vil lukke den af ved at strikke dem sammen på vrangsiden af arbejdet. Så det jeg gør nu, det er, at jeg klipper min tråd over. Jeg bruger lige lidt garn, fordi jeg skal bruge til at lukke af med, så jeg har lige sådan 30 cm. Så gør jeg det, at jeg samler mine masker på 2 pinde. Så jeg sætter over, sådan så jeg har 9 masker på forsiden på 1 pind. Og så har jeg 9 masker på undersiden af strømpen på en anden pind. Og så vil jeg gerne strikke dem sammen. Man kan også sy sammen med maskesting, men jeg vil strikke dem sammen. Jeg har min tråd her, og så går jeg hen til den anden ende af der, hvor tråden er. Og så stikker jeg min pind ned i strømpen. Sådan. Skubber dem lige, så de ikke falder af. Og det samme gør jeg med den anden pind. Kører ned, for jeg skal have den om på bagsiden. Så jeg sørger for, at mine masker ikke falder af. Og så skal jeg lige sørge for, at de ikke stikker ind i strømpen. Og nu vender jeg så vrangen ud af min strømpe. Og når jeg får vendt vrangen ud af den, så sørger jeg for, at jeg har min pinde. Der har jeg de 2, jeg stak ned. Og så skal man lige passe på, at man ikke kommer til, når man så skal have pinden helt op, og ikke kommer til at tabe nogle masker. Så man skal lige huske, hvor mange masker var det, jeg havde på min pind. Og så samler jeg dem op, så jeg er sikker på, at jeg har. Hvis man har tabt en, så må man lige samle den op. Og så har jeg så trukket min tråd om bagved også. Så nu har jeg vendt min strømpe, har vrangsiden ud, og jeg har stadigvæk mine 9 masker på den ene side og mine 9 masker på den anden side. Og nu vil jeg så lave en sammenstrikning af de her masker. Så det gør jeg ved, at jeg tager en tredje pind, og så strikker jeg igennem første maske på første pind, første maske på anden pind, strikker igennem. Og det gør jeg også med anden maske. Og når jeg nu har strikket 2, så lukker jeg af. Og så strikker jeg igennem tredje maske og lukker endnu en af. Og sådan bliver jeg ved, til jeg har lukket alle mine masker af. Så har jeg den sidste, og den lukker jeg så af. Trækker tråden igennem, og så kan jeg så hæfte min tråd, og så kan I så se, at her er min venstre strømpe med fodformet aflukning. Og her har jeg så både en højre strømpe og en venstre strømpe med den fodformede tå.